Og som jeg har snakket med mange om, at hvis jeg kunne gøre det om, det med at blive født et andet sted og vokse op et andet sted, så vil jeg aldrig nogensinde gøre det. Altså, jeg er stolt af at være fynbo. Jeg var jo 4 år, da jeg startede med at spille sammen med en masse gutter fra Morud. Også som jeg så gik i børnehave med på det tidspunkt. Og en masse for byen jo, hvor vi bare begyndte at spille lidt for sjov jo, og hvor det egentlig så gik hen og blev uge 12, hvor nogen fra min årgang så rykkede op og spillede med dem, der var en tand ældre, hvor det så gik helt vildt godt, og vi havde et sindssygt stærkt hold der. Vi har altid haft klasse trænere hernede, som har engageret sig helt vanvittigt meget for det, og det har været mange af forældrene, som jeg også til drengene, som jeg er gode venner med stadigvæk, som jeg også snakker med nogle gange, og som også er kæmpe OB-fans alle sammen. Klart, at Nordfyn nu og specielt Morud, det har betydet altså næsten alt for min barndom og den måde, jeg voksede op på nu. Og som jeg har snakket med mange om, at hvis jeg kunne gøre det om, det med at blive født et andet sted og vokse op et andet sted, så vil jeg aldrig nogensinde gøre det. Altså, jeg er stolt af at være fynbo. Når du er fra Fyn, uanset hvor du er fra på Fyn, så er OB det største, du kan komme til, og det største udefra, og folk kommer fra nær fjern på Fyn for at komme på stadion og støtte striberne. Så det er klart, det har betydet sindssygt meget, og også meget for mig i min barndom. Nu var jeg ikke typen, der så fodbold fra jeg var helt lille og sådan noget, men da man, jo ældre man bliver, jo mere begynder man også at få øjnene op for fodbold. Og det er klart, jeg har været på stadion en del og som fan jo. Så at stå her i dag og være en del af truppen nu, det er jo helt surrealistisk i så ung en alder. Så det OB har jo betydet helt sindssygt meget for mig, lige fra da jeg kom ind i forløb som U12-spiller til hvor jeg står nu. Det har betydet alverden for mig. Da jeg kom ind som U12-spiller, det er jo klart, når du kommer udefra og skal ind og træne i OB, det er jo kæmpe stort, og der er mange, mange sindssygt dygtige spillere, hvor man sådan lidt føler sig malplaceret til at starte med, og ikke rigtig ved, hvad man skal, og ikke rigtig tør at råbe højt eller noget. Jeg var en stille type, og det var egentlig også tilbage i Morud. Jeg var ikke altid den, der råbte højst, eller ligesom jeg gjorde alt for at få folk til at lytte til mig. Jeg spillede egentlig meget mit eget spil, og det fortsatte egentlig, da jeg skiftede ind til OB i U14, også var en meget sådan anonym spiller, hvis man kan sige. Det er ikke en, der gjorde det store ud af at råbe og skrige. Det ændrede sig så lidt fra U15, da jeg havde snakket en masse med Tony Hermansen derude og Niklas Vincent om, at det var vigtigt at lægge på, hvis det var, hvis jeg skulle blive til noget mere. Så det skete egentlig lige pludselig fra den ene dag til den anden, da jeg gik hen og blev 15, hvor jeg bare fik en masse lyd på. Nogle dage før OB-kampen, hvor jeg egentlig kan se på træningen og det hele, at det ligner sgu, jeg får lov til at starte inden nu her, hvis der ikke sker andet. Og det gjorde der heldigvis ikke. Man glædede sig egentlig derfra fra hele ugen op til, da man kunne se, at det lignede, man skulle i spil. Selvfølgelig er man nervøs. Jeg vil mere sige, at man er spændt. Jeg så i løbet af dagen, at Richard Møller Nielsen-tribunen den var udsolgt, og de nedre dele af 3F-tribunen, så det var altså, jeg glædede mig helt vanvittigt meget. Jeg kan huske, at til at starte med, der kommer den ind igen egentlig, og Theo Sander, OB's målmand, han bokser lige over hovedet på mig, og så tænker jeg, satans, den kunne jeg godt lige have nået, hvis det var, jeg var lidt hurtigere på dupperne. Den kommer ud på siden til Mads Fryg her, som ligger en klassebold ind i feltet, og hvor bolden så kommer ind, og jeg kan se, at den når ikke over til landet, den bold der. Så jeg prøver så at se, om jeg kan nå foran ham og komme først på bolden, om det blev med brystet eller skulderen eller hovedet. Det var, hvad det var, men jeg skulle bare foran ham der og få den i mål. Og det gjorde den så, og jeg kommer foran lige til sidst og får snittet bolden, eller hættet bolden, så nogen mener ned i lange hjørne, og det, ja, så gik hele stadion jo amok, og jeg gik amok, og de andre spillere gik amok, og det var fuldstændig vanvittigt, og det ærger mig stadigvæk, at den blev dømt på VAR, men det er jo sådan, det er, og det er der ikke noget at gøre ved.
Mm.